Halløjs alle sammen, og velkommen til en ny serie faktisk. Emil han står der i baggrunden og bygger på noget. Og ja, vi lige joinede en SMP server ved navn Waffle Dazzle. Alt information kommer i beskrivelsen. Men ja, grunden til at starte sådan her, det er fordi lige inden vi starter, så kunne det være mega fedt, hvis I gad at like videoen, fordi så kunne vi se, hvor mange likes den her Waffle Dazzle serie den fik. Det vil vi blive vildt glade for. Men som vi nok allerede har lagt mærke til, så er jeg rigtig snottet i dag. Og det har jeg også været i rigtig lang tid. Faktisk har jeg slet ikke været i skole. Men det stopper mig selvfølgelig ikke for at lave videoer. Men jeg håber stadig, at I vil like, selvom det lyder lort. Men ja. Åh. Shit. Nå, men der er altså 7 medlemmer her på Waffle Dazzle, og de alle sammen, de er... Altså, serveren, det er nok... En af de mest professionelle server, jeg nogensinde har set, er SMP-server. De har deres egen hjemmeside, og der vil komme i beskrivelsen, og de har altså virkelig, man får medlemskort, medlemsbevis, mener jeg, og sådan noget. Så det er virkelig, virkelig fedt. Så her kommer vi til at spille på i lang tid. Og grund til, at Squidcraft det ikke lige kommer ud her forløbet, det er fordi, eller fordi det her, wow, shizzle. Shizzle, hjælp. Wow, den er syg, man. Nej, det var vores høn. Og nå ja, det her det er hvad vi starter med. Altså det er de andre medlemmer, som kaldes Waffler. De har lavet os noget sæt her, eller et sæt. Både tools og så rustning også, og det kaldes så... Ja, som I kan se, der er member ting, og så Hyox, det ved jeg ikke, Dværvum, Gummiskovl og Hakaktog, eller hvad det var, Tog. Så det er en fin velkomstgave. Normalt så starter man jo fra from the bottom, men det er fint den her gang, så. Men jeg tror, i den her episode prøver vi lige bare lige at få om... bygget den her base her, fordi altså jeg ved ikke om I kan se det, men difficulty den er på hard, så det er rimelig tough i forhold til hvad normale SMP's er, men det synes vi faktisk bare er fint, fordi så får vi også lidt udfordring i forhold til når man er OP på en SMP, så plejer man jo bare ikke kunne lave så meget mere, men når det er hard, så er det faktisk meget fint, så. Men jeg ved ikke hvad Emil om han vil med, men vi kunne da måske starte med at lave en rundvisning på det hele. Sådan så I har en idé om, hvad det egentlig er, vi kommer til at optage på. Så, men vi starter i hvert fald hernede, tror jeg. Er det ikke hernede? Det ved jeg ikke. Vi starter. Nej, det er der, vi starter. Det er faktisk rimelig smart lavet, det der. Den ring, I kan se op i luften. Eller den streg, I kan se lige nu. Det er faktisk en ring, som går hele vejen rundt om. Og den, hvad hedder det... omfavner bare sportchunken, fordi vi har altså vi har faste regler og sådan noget, og en af dem det er faktisk at man ikke må bygge i sportchunk uden at få lov, hvor at tværtimod på andre SMP's der bygger man bare, så kommer hele serveren til lag og crasher og sådan noget, fordi at man bare bygger der, så det er også fedt nok. Men i hvert fald vi starter dagen ved butikken, Waffle butik. Og herude, lige ude for chunken, der ligger de forskellige baser så. Og her kan I se, det er, jeg ved ikke hvem det her det er, vi er faktisk lige joinet for omkring et kvarter siden. Så, hvad står der her? Redstone Security Service, nå, det fortsætter. Dør, låse, trap, når trapper, pengeskabe, BHG, Street Wolf. Jeg tror det er en af medlemmerne, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, det var en af baserne, den anden ligger lige derovre. Hvis I kan se, jeg gør sådan der. Det er fordi, chunkloaden ikke er... Ja, den er ikke så god, så det... Sådan der. Så kan I se det helt derovre. Ja, i siden. Og så ligger der en meget flot base lige derop. Ja, det er lige det, jeg lige har fået øje på indtil videre. Så er der selvfølgelig også en netherhop, men... Den kan I få at se senere i forløbet. Men det ser da meget fornuftigt ud, det Emil han har fået lavet indtil videre. Så tror lige jeg gør sådan der. Pst, sådan der. GG. Det var lige sådan der.
Og så skal vi også ud og have fat i nogle hunde på et tidspunkt, fordi jeg har fået fanget 6 boners. Så det er i hvert fald en af the missions, som der skal completes. Fuck, jeg lyder lige så nødt. Holy shit. Nå. Vi kunne måske tage den her, og så lave sådan en slags juletræ her. Det kunne faktisk være fedt nok. Hvis vi kunne, jeg ved ikke om der er nogen der kender den her teknik her, men vi kunne prøve at lave et kæmpe træ ud af bare en oak. Lagsbræk, sådan der. Nu kører det fint igen. Sådan der, ja. Okay, så sætter vi den der. Vi skal placere den sådan cirka i midten. Tror jeg, det ikke der. Kan lige se herover. Og der joiner lige en af medlemmerne. Okay. Nå, jeg havde ellers lige hugget jord til det, men okay. Sådan der, ja. Og så tager vi lige lidt bone meal. Sådan der. Okay, det var ikke nok. Jeg tror bare, jeg laver det hele til bone meal. Vi skal alligevel bruge... Sådan der. Se, hvor flot det blev. Ja, det blev meget fint. Men det kan ligesom være midten i vores fundament, så... Det tror jeg det. Så skal vi selvfølgelig have pyntet med nogle gaver og så videre, men det skal nok komme, fordi det er jo juletid. Så det tror jeg faktisk også vi starter en episode eller en serie med her. Altså vi laver den til en juleserie, så det kommer der mere information ud omkring. Hvorfor hugger jeg ind i det her? Nå jo, selvfølgelig. Så kan vi lige så godt lige bruge den sidste af dem der. Yes, sådan der. Og så sætter vi den der. Så laver vi nogle kister, sådan der. Yes. Sådan der. Det ser jo fornuftigt ud. Shit. Det har virkelig været en barsk uge for både mig og Emil, fordi vi har virkelig haft... influenza eller sådan noget herhjemme. Det tror jeg det var. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke helt sikker, men det er i hvert fald influenza omgang på den her tid af året, så nå, der løfter han igen. Jeg tror bare lige han skulle se hvordan det gik med os. Så det er helt fint. Vi kan lige plante nogle af dem herude, tror jeg. Ja, godt nok så må man ikke bruge chatten. Så det tror jeg Emilie glemte. Men ja, det sagde jeg jo også til at starte med det der med at smide like, men hvis I ikke har gjort det endnu, så endelig gå ind og gør det, fordi det vil støtte os vildt meget i den her serie her. Så. Sådan der, så fik vi lige bone mealet et par træer mere. Så tror jeg lige, at tage noget crap her i, det ved jeg ikke. Jo. Sådan der. Og så sætter vi et par træer rundt. Altså vores idé, det er lidt at starte, eller opbygge vores egen skov herude omkring. Det er lidt øde herude. Så ja, eller ja, det er nok det vi gør. I forhold til, der er en skov lige der, men det er jo så i spawnchunken, og der må vi helst ikke ændre så meget. Jeg ved godt, at jeg gik over efter et træ lige før, men det må man gerne ligesom startsressourcer, tror jeg. Det ved jeg ikke. Ellers så må medlemmerne lige skrive det i kommentaren, hvis det var ulovligt. Så ja. Og der står Emil, han står lige stille, tror jeg. Jo. Sådan der. Der blev opladet lige fjernet fra min computer af Emil, og der gik han lige baggrund med. Ja, fint nok. Hvad fanden skal vi ellers gøre i den her episode, det ved jeg ikke. Hugge lidt træ måske, det vil være en start. Så jeg tror bare, jeg ved ikke hvor vi skal... Jo, vi hugger det fra vores egen skov. Sådan der. Men jeg tror også, I vil komme til at opdage, at vi off-camer en lille smule. Og til jer, der ikke ved, hvad off-cam det er. Det er, at vi... Hvad hedder det? At vi bygger en masse, og at vi laver en masse herhen, uden at det nødvendigvis bliver optaget. Men det er fordi, jeg tror virkelig, at vi kommer til at nyde at spille herhen, og bruge en masse af vores tid herhen, fordi det er virkelig en fed server. Så... Jeg synes det er den fedeste SMP jeg har spillet på. Også
hvis man sammenligner den med nogle af de store, jeg har spillet på, så, eller mig og Emil, vi har spillet på, så synes vi faktisk, at den lever op til kravene til en professionel server. Så jeg tror lige, jeg fortsætter Emils design her. Forkert sat. Var det ikke højt nok? Jo, det var perfekt jo. Tror jeg lige, jeg laver halvdelen af det op til planks. Sådan der. Jeg tror faktisk, at jeg tager det her. Det er da rimelig fedt, det er Emil, han har fået lavet her. Sådan der. Så kan vi lige sætte en kiste der. Der tror jeg faktisk, der vil passe fint den, så. Ja, og så sætter vi bare. Nå, den lægger vi bare kisten, så. Og de her guldsværd, vi har her, det er. Vi har faktisk ikke været nede af min endnu, og vi har heller ikke været i nether, så. Jeg er ikke sikkert over, hvorfor vi har dem, men det er fordi, at vi fik dem fra et medlem, som kom gående forbi. Så det var faktisk rigtig fint. Det der, det måtte man faktisk heller ikke, fordi vi ikke er alene på serveren, så. Jeg tror, at Milan har lidt svært ved at følge reglerne, men det skal nok komme hen ad vejen, altså. Vi er lige joinet, altså. Det skal nok gå, så. Jeg tror, vi sætter ind til lige. Hvor fanden skal vi sætte? Her, tror jeg. Nej, der. Yes, så der. Kan jeg lige parkour derovre? Nej, det kan jeg ikke. Sætter vi bare lige den der. Så der. Suverænt. Yes. Så skal vi lige have her også. Sådan der. Men ja, grunden til, at der heller ikke har været så meget ude, det er, fordi vi har været forkølt begge to, vi har ikke været i skole, og ja, så videre, så videre. Så har vi blandt andet også travlt med eksamen, og vi har travlt med, altså virkelig meget, så. Men det skal nok komme i fremtiden, og der kommer en masse af det her Waffle Dazzle ud, fordi det er blandt andet en af kravene til, at man skulle join, det er, jeg tror det var 2 videoer om ugen eller sådan noget i sidste ende. Altså når man er virkelig aktiv på sin kanal og sådan noget, så. Men i hvert fald indtil videre, så har vi aftalt, at mig og Emilie, vi uploader vist 1 video om ugen herfra eller sådan noget. Og det håber vi, at I vil tage godt imod, så husk også at skrive en kommentar, hvis det er noget, I vil se mere af, og hvis det er noget, som interesserer jer, så vil vi også blive glade for det. Så jeg tror egentlig, vi har fået. Nå, det opdagede jeg ikke engang. Har han plantet flere træer? Eller er det bare. Nå, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, jeg tror, det var det for den her episode. En lille rundvisning og en lille præsentation af, hvad der kommer til at ske på kanalen fremløbig. Eller fremtidigt. Og så skal vi lige finde Emil hurtigt, fordi vi plejer at slutte af sammen. Hvis jeg ved, hvor han er henne. Eller hvis han vil. Der. Selvfølgelig. Så tager vi lige vores kostume af her. Og så har vi næste uger på. Men i hvert fald, tak fordi I gad se med. Husk at trykke på den der, ligesom jeg gør her. Tryk på like button. Og så husk at skrive en kommentar dernede. Ikke. Ja, I ved hvad jeg mener. Men i hvert fald, vi takker af. Fortsat en god dag. Bjats.